Ja, Mark. Sidste uge blev det en dejlig 1-0 sejr nede i AC Horsens. Nu bliver det FCK på hjemmebane, hjemme på MCH Arena. Det bliver jo en kamp på lidt andre præmisser, kan man godt forestille sig. Hvordan opvarmer man sig anderledes til sådan en opgør? Jamen altså, man kan sige, at det er selvfølgelig på hjemmebane, vi skal spille nu, og det er nok udadtil en lidt større kamp mod FCK. Det er altid, der er i hvert fald større fokus på, men jeg vil sige, om den bliver nemmere. Jeg synes, det var rigtig svært i Horsens i forvejen. Men selvfølgelig er det en kæmpe kamp, vi skal spille, og vi skal selvfølgelig forberede os på FCK, som er ved at komme i gang med deres forår her rigtig godt, og det bliver en svær kamp. Ja, hvordan forbereder du dig personligt til sådan en opgave her? Fordi der kan nok godt være lidt tvivl, om du skal spille over for Rasmus Falk eller Robert Skov for eksempel. Gør det nogen forskel for dig op til sådan nu her? Nej, overhovedet ikke faktisk. Det betyder ingenting. Selvfølgelig betyder det noget, når man ser, hvem der starter med. Den ene har valgt op venstre ben, den anden vil gerne højre om, så selvfølgelig gør det en forskel, når jeg ser, hvem det er, men lige det er to pisse dygtige spillere, så hvem det er, det gør ikke en stor forskel for mig. Sidste gang vi mødte FCK på hjemme, der blev det en 3-1 sejr foran rigtig, rigtig mange tilskuere, næsten udsolgt hjemme på MCH Arena. Hvor stor en rolle gør fansene i sådan et opgør her? Jamen, de gør en kæmpe rolle. Jeg håber da virkelig, at vi kan få udsolgt igen. Fordi at spille i den kulisse på MCH Arena, det er fantastisk. Vi snakker stadig om det med Brøndby-kampen, hvor der var fyrkeri og sådan noget. Dog fik vi ikke det rigtige resultat, men det var helt fantastisk. Og det håber da, at fansene vil bakke op om det. De kan gøre en kæmpe faktor til, vi kan vinde guldet i år, så jeg håber virkelig, at der er fuld hus. Og hvordan skal vi hive de 3 point mod FCK igen her hjemme på MCH Arena? Jamen, vi skal være kyniske, som jeg synes faktisk, vi har været hele foråret. Vi har ikke fundet det pæneste spil frem, men vi har alligevel hævet mange sejre, og det er det, det handler om. Det er bare at være kyniske i felterne, og det handler om at vinde i fodbold, men jeg håber også på, at vi kan på en lidt bedre bane få lidt bedre spil i gang, hedder det. Tak skal du have.